Dette kan være en lille videohjælp til, hvordan man aflæser tabeller i en Siemens smeltesikring, for at finde også brydeenergi. Vi finder IK-min, for det er det, der er størst energigennemslip i en smeltesikring, eller vi bruger IK-max, for at finde, om der er selektivitet imellem en smeltesikring og en efterfølgende automatsikring. Den første kurve, vi har ind, er en smeltetidskurve, hvor vi af y-aksen har tiden, og x-aksen har strøm. E-bryde er jo som sagt i anden gange tiden. Vi laver et eksempel. Vi har en IK-min på 40 ampere. Vi går ind og finder 40 ampere. 10 i første, 4, 40 ampere. Følger linjen op. Vi rammer i dette tilfælde en 10 ampere sikring og følger tiden ud. 10 i 0. Og så rammer vi streg nummer 3. 3 sekunder. Også E-bryde i dette tilfælde er 40 i anden gange 3, 4800 ampere anden sekund. Vi kigger nu på samme skema. Vi har indlagt nogle hjælpelinjer. Vi er over 100 millisekunder, så læser man i anden gange tid. Hvis vi er mellem 100 millisekunder og 4 millisekunder på Siemens katalog, hvor vi siger normalt 1 millisekund, så tillægger man lysbuenergi. Herom senere. Hvis vi er imellem 1 sekund og 4 millisekunder, så kan vi aflæse i anden tid på et skema på næste slide. Hvis kurven slutter før strømværdien aflæses, så skal vi aflæse den i totalenergitabellen. Eksemplet, vi har 200 ampere, og vi har en 10 ampere sikring. Den er sluttet før os IK-min, så vi læser den i totalenergitabellen. Her kigger vi på smelteenergiskemaet i anden 10 gange smelte. Den har også tidslinjer indbygget i sig skemaet her. 1 sekund her, 100 millisekunder, 10, 1, 0,1 millisekund. Så igen har jeg lagt en hjælpelinje ind, der siger mellem 100 millisekund og 1 millisekund, så skal man tillægge lysbuenergien. Vi prøver at aflæse et eksempel. Vi finder en IK-min på 60 ampere. Går ned og finder 10 i første, linje 6, følger linje 6 op, vi rammer en 10 ampere sikring, går ud og læser værdien her. 10 i tredje, cirka lidt over, så jeg aflæser den til cirka 1200 ampere anden sekund. Hvis tiden var mindre end 1 millisekund, 4 millisekunder for Siemens, så aflæses tiden i anden TA. Totalenergien for Siemens mindre end 4 millisekunder, læser man totalenergien her. Der skal ikke tillægges andet end her, så hvis vi havde de 200 amperes for før og en 10 ampere sikring, vil energien i en 10 ampere sikring være 220 ampere anden sekund. Hvis tiden var større end 1 millisekund, 4 for Siemens, så skal man finde lysbuenergien. Så der tager vi totalenergien minus smelteenergien. Vi vælger 1 sekund millisekund værdien, fordi det giver os en lidt bedre tolerance. Vi har kigget på et eksempel, en 13 ampere D02 sikring, der er 290 ampere anden sekund, smelteenergien er 220. Lysbuenergien må derfor være 290 minus 220 lige med 70 ampere anden sekund.